Simon, nu har vi jo hørt nogle af dem, der kan handle, og man skal åbenbart ringe til dig så for at få hul igennem. Det er fordi, du er så ung. Det er sådan en god bog. Ja, Simon, vi hørte her nogle af dem med magt komme med en række bud. Virker det? Jeg tror, jeg vil sige flere ting. Jeg vil starte med at sige, at jo, jeg går rent faktisk ind for tvang. Det der lystbetonede, det har jeg ikke lyst til. Nej, men det skal du. Den bliver forældre sgu nødt til at tage på sig. Der er fandme et ansvar i at sætte børn i verden, og så skal vi også opdrage dem. Og det at lære at læse, det kommer altså ikke af, at man så siger, nå ja, hvad fanden, så sætter man telefonen i stedet for. Det kræver man som forældre, står over sin unge og siger, du skal læse. Jeg sætter mig ved siden af dig, vi læser sammen. Det handler om den der kultur for hjemmet, så jo, jeg går ind for tvang. Det andet, jeg vil sige, det er, at jeg kunne godt tænke mig at få læsepædagoger, fordi vi har selvfølgelig en udfordring med de her hjem, men jeg kunne godt tænke mig, at der var et meget tættere samarbejde mellem pædagoguddannelsen, for vi ved, at dem, der kommer ind på pædagoguddannelsen, det er ikke sådan de største læseheste, men pædagogerne har nogle muligheder i SFO-tiden for at sidde og læse sammen med børnene. Det kunne jeg godt tænke mig. Så kunne man jo, nu er politikerne herude bagved, altså spare en fandens masse tid og penge på alt det der latterlige bureaukrati, der er i folkeskolen, og så kunne man bruge pengene på at for eksempel få biblioteker på skolen, som jeg gerne ser. Jeg ved også, at folkebibliotekerne generelt helt vildt gerne vil arbejde sammen med skolerne, men at skolerne ikke altid er sådan lige villige til det. Det synes jeg, skolerne skal. Og så vil jeg slut med at sige, at vi skal også huske på, at dansk børnelitteratur har aldrig været mere rig, end den er i dag. Vi har et guddommeligt, fantastisk børnelitteratur, men det kræver, som der også er blevet nævnt, at vi har nogle voksne, der kan hjælpe barnet med at finde litteraturen. Og så synes jeg også, jeg ved også, at der er mange biblioteker, der kører sådan en oplæsningskonkurrence, det kunne jeg godt tænke mig, vi så også noget mere af i skolerne. Og så vil jeg til allersidst lige sige, at det er ikke 25%, det er op mod 25%, der ikke kan læse. Bare lige for at få det på det rene. Det kan være pausetid nu, ikke? Nu skal I høre. Der var engang en gang bare klang klar herre, mand med bragt lagte marker og en halv tynde land. To kloge sønner gennem bønder bragt til vej. Der er sær parkeret begge temmelig seje. En var så klog, at det halv kunne være nok. Kandidat fra Niels Brock, for fanden for en pumpestok. Den anden derimod på multimediemanden. Sand søvede på nettet over alt forstand. Rygte gik en til musik med world class penge. Fik der navnet Karoline, fik sig et dat kick. Hun gik, hun gik, giftet det der mand. Og en der for fanden mand den sejeste i landet. Brødrene var sikre hæve kølet øl op fra bølgen. Ingen øleri, de var ude på en føling. Karoline, pigen, piller, vi banen, kan det klar. Den ene i sin anden gik, den anden jaguar. Al mit navn savner en i min favn. Sig mit navn, sig mit navn. Klods Sands blev forstyrret af forstyrret i det fri. Brødrene var samlet med gullerne forbi. Klods Sands blev what? Hvad skal det til? Skulle måske høre dem om hvad de vil. Så Klods Sands pikket fra sin dosttjens med råb. Hvad er jeres held? Hvad er jeres håb? Vi tager ud til Klaus Klyp, guld og sendt bud. Du bliver din bold, den er dømt ud. Klods Sands var ligeglad, tysk, nu blev min. Jeg tager ud til slottet på min velo, den er fin. Afsted med langsom fart, snart rart, der snart kommer jeg. Skat, er du parat? Inden længe Klods Hans brødrene så stod blaffende i vejkanten, nu måtte de gå. Bilerne var sammen på det sjove shot, skam skulle det intet være på score 5 og tændes tøs. Nu den inden du flot forbi, skid en kæmpe klat. Føj, halv høj, vejen blev glat. Brødrene på grum af skæld, sort tog fat. Da jeg glidekrem, du lort sat skak mat. Du en døde, da den bløde måtte efter sit fat. Chok, brødrene på vej, skar hul i det gik af mig. Klods Hans stod en klat, fat, det var noget farve. Du lort er væk, når man scorer skat lav. Af mit navn savner ind i min favn. Sig mit navn, sig mit navn. Er mit navn, så er der ind i min favn. Sig mit navn. På H.C. Andersens Boulevard.
Klods Hans kom følgelig bare i fart. Midt på stien hed Pompil, skal hun stjåle lån. Dr. Martens Marsbarten, den tager jeg på. Klods Hans tænkte, hvad man tingene på vejr. Han ville dog medtage dem på sin sko og færd. Foran tennisøsens jetsæt boligbyggeri. De tre brødre samlede, alle ville fri. Den ene bror med duespor følte sig lidt varm. Blikket fokuseret kun på bænusbede barmen. Eller Nikke, Karoline svarede hurtigt, du kom hjertet. Den anden bror på banen for at skulle prøve lykke. Det gik dårligt, Karoline blæste ham et stykke. Han så faktisk udtaget kun på hendes ben. Så dulles om, den kan man ikke se. Klods Hans kom til bal med Karoline og til dansen. Sanse for Kidanis, den bedste her til lands. Karoline blev senest, den rundt der var nede til dans. Far Klods Hans simpelthen for fed. Klods Hans går fast, en mand kan danse. Og stans den chance med glans til dans. Klods Hans går fast, en mand kan danse. Stod på dansefod og kiggede på hinanden. Siden gik i stå. Ah, der fandt du godt nok en flot pige. Det må jeg da nok sige. Klods han smilte af og spillede lykken til at blive. Så han stod første sæt. Hold Karoline tæt. Charmede hende, varmede hende og smidte hende i sit net. Damn, du er hot. Hvad er der gang i? Hanekylling! Tid, lad mig gætte. Du er for lækker af mit gæt. Giver du noget hane? Jeg har duelort og støvle. Det kan syde, vi kan gyde, vi kan sidde lidt og vrøvle. Stejlen kan stejle i at slå den lave sovs. Det bliver lækkert gennemført. Du kunne lov i kanesmås. Dig kan jeg lide, du har virkelig. Du skal være min seriøse bestik. Sådan gik Hans og Karoline fandt sammen. Fandt flamme lever lykkeligt, der er alt, der fryder gammel. Er dit navn, savner jeg ind i mit favn? Sig mit navn, sig dit navn. Er mit navn Karoline i min favn? Sig mit navn, sig mit navn, sig mit navn. Sig mit navn, Karoline, i min favn. Er mit navn, hæv baby havn. Sig mit navn. Sådan kan det gå. Klods Hans fik sin Karoline og det halve kongerige. Det er ganske vist. Det har vi lige ud af undermandens avis. Det er forskningsformidling. Og sådan kan det også gøre.